Det er fredag formiddag, og TVM er på Døllefjeldet Musemarked. Vi står her ved vores egen stand, hvor vi har vores store tv-vogn og vores telt. Og vi skal jo lave nogle interview i løbet af dagene. Vi skal se, om vi kan fange nogle af de mange, mange gæster, som kommer her på markedet. Planen er jo, at der kommer op mod 120.000 besøgende over de her fire dage, det foregår. I går torsdag var den første dag på markedet, hvor blandt andet Joey Moe spillede, og også The Burger Masters var at optræde. Der var mange mennesker, og vi har fået at vide, at man har haft en omsætning på omkring 80.000 i går torsdag. I dag regner man jo med, at der kommer nogle flere mennesker, og allerede fra morgenstunden var der kø på alle indfartsvejene. Og vi holdt selv også i kø, da vi ankom her til markedet. Hvor kommer I fra? København. Ja. Er det første gang, I er til sådan et Døllefjeldet Musemarked? Nej, jeg har været her en gang for mange år siden. Men nu synes jeg, det er meget sjovt at komme herned. Det synes jeg er meget skægt. Hvordan er I kommet herned? Med tog og bus. Det er lidt sporarbejde og sådan lidt undervejs, så det gik fint. Så I har ikke oplevet, at der var lange køer og sådan noget her? Nej, det må jeg sige. Det var fint. Bare problemet ved Vordingborg station var bare, at bussen holdte ikke oppe ved selve stationen. Den holdte 50 meter fra stationen af. Så man skulle gå lidt for at finde den? Ja, og den holdte, man kan gå ned bag ved stationen, så det var fint nok. Hvad skal I så lave nu, I er heroppe på markedet? Jeg skal bare rundt og kigge, for sjov skyld. Og nyde dagen. Der skal jo være en masse musik, primært om aftenen. Er det noget, I skal opleve? Nej, for vi skal hjem inden aften. Jamen, I må have rigtig god fornøjelse her med markedet. Tak. Gert og Sofie, og I er kommet på Døllefjeldet Musemarked. Er det første gang? Ja, det er det. Hvor kommer I fra? Tårnby, Kastrup, Parma. Okay, så I har hørt om det derinde? Ja, der er mange, der har talt om det derinde, og så tænker jeg, så vil jeg prøve at se, hvad det var. Så. Det er jo også det største marked øst for Storebælt, jo. Sikkert. Så meget har jeg ikke undersøgt det. Jeg har bare hørt meget om det og tænkt, så vil jeg selv ned og se det. Netop fordi folk har sagt, det var stort og fedt. Hvordan er I kommet her til så? Vi er kørt i vores egen bil, så det er en lidt længere køretur. Så. Har I holdt i kø? Kun lige da vi kom ned til stort set til parkeringen, så det var fint. Ellers så kørte det lige igennem. Så hvad er planen så for markedet? Hvad skal I lave? Trisse rundt og se, hvad der er tilbud. Ikke noget sådan større. Der er ikke noget specielt, I leder efter? Nej, bare hygge. Kom ud og opleve noget, når alle butikkerne er lukket i dag. Så må I have et rigtig godt marked. Tak skal I have. Velkommen.